Jeg står her med vores cheftræner, Anders Jensen, som for første gang, kan man sige, skal ud i et lokalt brag, Skive og Thisted FC, og Anders, et hold, som du selvfølgelig kender rigtig godt fra tidligere år. Men hvad er det for hold, vi skal op imod? Jamen, det er jo et hold med nogle forholdsvis tydelige spidskompetencer. Et fysisk rigtig, rigtig, rigtig stærkt hold, modbydelige på standardsituationer. Og så et hold, som også har nogle spillere, som kan afgøre fodboldkampe. Men alligevel, deres formodet bedste spiller, eller i hvert fald ham, der har scoret de fleste mål for dem igennem sæsonen. Mikkel Akker er ude. Ser du nogle fordele i det? Nej, det ved jeg ikke. Men altså, det er jo altid sådan, når der kommer skader, så er der andre spillere, der stepper op. Og jeg er da sikker på, at de har en plan for os, hvad de har tænkt sig at gøre ved det. Anders, hvis vi skal lige vende lidt med kampen i FA 2000, hvad kan I tage med fra den kamp? Jeg synes, vi kan tage med, at vi stadigvæk er på vej i den rigtige retning. Jeg synes, at hvis vi kigger på alle de bagvedliggende parametre, så synes jeg, vi præsterer rigtig, rigtig, rigtig godt. Og det handler jo egentlig også bare om, at vi egentlig får lagt bolden i kassen. Langt hen ad vejen, så kan jeg ikke sætte en finger på spillernes indsats og indstilling til tingene. De gør præcis, hvad der er blevet bedt om. Og jeg synes egentlig også, at vi får skabt det, der skal til, i hvert fald at få et point med overfor. Så der er ro i maven i forhold til, at vi kan lave en rigtig god præstation mod Thisted i morgen? Ja, jeg har været med i det her så mange år efterhånden, og det tager jeg ganske stille og roligt. Og det er klart, at det er jo en kæmpe gave for os, der kommer sådan en lokalopgør, som jo altid har sit eget liv, sin egen intensitet og sådan nogle ting. Så ja, det bliver godt at måske også tage den lille bitte smule fra baghjul af i forhold til, hvis vi kigger på stillingen, ikke? Så er det jo også, der er en lille smule underdog, men vi er klar til at byde dem op til dans. Og hvis vi kigger truppemæssigt, så ikke alle klar, men det er dem, der var med i weekenden også, eller hvad? Ja, det er sådan forholdsvis status quo. Ja. Og et resultat, så er du gæt på det? Nej, men vi skal jo vinde, det er der slet ikke tvivl om, så jeg sætter mine penge på en skivesejr. Vi satser på, at det første lokale brag for dig, det bliver en sejr, og så rigtig god kamp i morgen. Tak skal du have. Jeg har jo ikke tabt det lokale opgør i Skive nu. Så. Nemlig ikke. Ja, præcis. Tak.